Hvis du prøver at kigge, så står den nøjagtigt på sporet. Ja, det kan jo dokumenteres nu. Det er da ret sejt. Så du kan faktisk betjene den fuldstændig? Ja. Fordi den kører så langsomt, så du kan styre den. Ja. Det er smart. Det er smart. Og så kan vi også dreje den samtidig. Ja. Så det kan køre alle funktioner samtidig. Ja.